Copenhagen. Og du har simpelthen vundet årets Københavns Idrætstalent 2022. Tillykke med det. Værsgo. I et stærkt nomineringsfelt til kåringen som årets københavnske idrætstalent er det Sofias udvikling de seneste 2 år samt det langsigtede udviklingspotentiale, der har haft en afgørende betydning for, at hun i år lever med prisen som årets københavnske idrætstalent. Sofia er forsvarende danmarksmester på 1500 meter og 3000 meter, hvilket med alt ønskelig tydelighed understreger, at hun tilhører den nationale elite. Det er imidlertid det internationale perspektiv, der gør, at Sofia er en atlet, som københavnere bør være stolt af og holde øje med i de kommende år. Allerede som 16-årig i 2021 vandt Sofia sølv ved U20-EM. At hun konkurrerede i U20-kategorien skyldtes, at U18-EM var aflyst grundet covid. Dette bemærkelsesværdige resultat var også en af årsagerne til, at hun også sidste år var nomineret til årets københavnske idrætstalent. Sofia har i mellemtiden ikke hvilet på laurbærrene, men har lagt yderligere på sit niveau. Udviklingen har blandt andet kastet 2 medaljer af sig ved sidste års U18-EM, hvor Sofia tog bronze i 2000 meter forhindringsløb og en ganske suveræn guldmedalje i 3000 meter. Team Copenhagens komité bemærker sig også, at Sofias udvikling sker i et fornuftigt og bæredygtigt tempo, og at U20-medaljer er ikke kulminationen af Sofias talent, men snarere et pejlemærke mod en seniorkarriere på topplan. Sofia har altid trænet aldersrelateret, og derfor kan man ifølge landstræner Kerstin Jacobsen forvente yderligere resultatfremgang i takt med øget specialisering og træning. Så stort tillykke til årets københavnske idrætstalent 2022. Lad os lige give hende en rigtig stor hånd. Kan du